Hej. Ja, jeg er jo ved at lave videoer lige nu. Der så jeg har lige lavet sådan den her video igen for at spørge jer om nogle ting. Den video før, den er ikke, det er ikke den, I skal kigge på, desværre. Ja, men I skal ikke kigge på den. Den er lidt sådan lidt, ja. Den her video, der vil jeg spørge jer om, altså jeg er jo helt ny, som I nok ved. Altså jeg vil bare spørge jer om I godt vil have, at jeg viser jeres outfit of the day hver dag. Altså ikke i dag, men altså om I gerne vil have det. Og det vil jeg rigtig gerne, hvis I gerne vil det. Jeg kan også godt lade være, men jeg tror jeg gør det alligevel. Det kan jeg godt lide at gøre, synes jeg. Og den anden ting, det er, altså, jeg vil også spørge jer om noget. Og jeg vil gerne spørge jer om, om I godt vil stille mig nogle spørgsmål, sådan jeg kunne give jer dem, eller jeg vil gerne svare på alt, altså spørg mig om alt, undtagen noget frækt noget, det gider jeg ikke lige, men I må spørge mig om alt, så kan jeg sige ja eller nej, måske. Det, jeg er frisk på alt, så jeg venter spændt, så men vi ses og have det rigtig godt. Hej hej.